morgen. Jeg ligger. Ja, godmorgen. Kan du få din mor? Det ved jeg ikke. Bare lad mig være. Jeg er træt. Okay. Så lad jeg dig være. Endelig. Hvad endelig? Der er ikke noget, du har slippet fri for, vel? Jeg kan jo bare sige det til mor, at du er ond. Fordi hun kan sagtens hjælpe mig. Mor! Du skal ikke gøre noget mod min unge. Okay? Fint, så går jeg. Hvad så? Hej, hej med jer. Hej. Du gør os ikke noget, vel? Det ved jeg da ikke, om jeg gør. Bare ikke tage mig om ham. Han er også lidt irriterende. Må jeg tage noget at drikke? Det er vandet, der kommer, så I får nok vand. Jeg går videre. Godmorgen. Må jeg tage noget vand? Jeg kan ikke rigtig se noget. Au! Fint, så flytter jeg mig. Kom, Salus. Det var vist ikke så godt. Jeg er nødt til at få en hule. Der er vist ikke så meget tid til at finde min hule. Jeg kan ikke rigtig finde den. Ui! Au. Gå ned og bad. Der er ikke mere vand tilbage. Mor, der er ikke noget vand tilbage. Det mener du ikke. Det tror jeg altså ikke på. Hyg dig bare med dit vand, altså. Der er stadig vand. Jeg går ind i min hule. Står jeg bare og venter. Gider ikke se det her. Jeg er sgu lidt ked af det. Jeg glæder mig til morgen og se, om der er kommet noget vand. Så de ved sikkert ikke, at det er mig, der har givet dem vand. Men jeg er nødt til at gøre det. Så hælder jeg lige vand. Jeg har sådan en kæmpe en, man kan fylde vand i. Og så kommer der vand. Der kommer vand ud af den der. Og nu hælder jeg bare i. Det tager da ikke lang tid. Så bruger vi ikke mere vand. Fordi så skal vi gemme noget til den andre dag. Men husk ikke at sige, at det er mig, der har gjort det her. Fordi jeg hjælper, de ved slet ikke, at det er mig, at jeg findes. Vi ses. Sov godt. Jeg ved bare det ikke. Yay! Dejligt. Hvem er det, der gør sådan noget? Hey, der kommer vand. Hej, god lille. Jeg ved ikke, at du ikke gør noget. Du er bare en lille flottehoved. Hvad sagde du? Det er lækkert.
Prøv lige at hoppe ud, altså alle må være her. Haha, du er det i hovedet. Jeg må hellere tilbage. Der er nogle andre, der også skal lege med det, selvfølgelig. Men jeg synes bare, jeg hører et eller andet. Jeg må hellere finde noget mad. Hvorfor er det så klamt? Men det smager godt. Hvad? Det er ikke så tit, man ser sådan et vildt. Vær helt stille. Så kan han få lov til at drikke noget af det her vand. Det var meget... Ej, det siger jeg lige til mor. Det kan godt være, at det er lidt forbudt at være her. Men det er bedst, når jeg er herinde om natten. Men de alle sammen kommer bare styrten, så jeg må hellere skynde mig væk. Jeg har en lille en unge her. Hej. Nå, jeg må hellere smutte. Det skønne vand. Nu har jeg taget en ordentlig tog. Wow, en flot blomst. Wow, en grim blomst. Nu skal jeg en tog. Det er ikke nok. Jeg venter til en morgen. Og jeg hørte, at der er en, der sagde, at det ikke var nok. Jeg må hellere gøre det bedre. Så. Nu kan det hjælpe. Hvad var det? Der kommer mere vand. Det kunne være, altså det smager lækkert. Og nu har jeg lige vasket mit hoved, så... Nu gør jeg lige igen. Det gør ondt. Det gør jeg ikke igen, det der. Hvordan kan jeg være så tørstig? Der er i hvert fald kommet nyt vand. Kom nu. Der er i hvert fald en, der ikke har taget en sov. Jeg vil få nok. Jeg håber ikke nogen, der fanger mig. Jeg bliver her. Det er bedst. Så jeg håber ikke nogen, der ser mig. Fordi... Vær stille. Jeg er helt vildt stille. Tak for hjælpen. Jeg kan ikke...
Der er en, der drukner. Nej. Jeg vil ikke vente så. Ja, jeg må hellere sige det. Ja, det tror jeg ikke, jeg behøver. Jamen dog. Så må jeg hellere skynde mig væk, inden der er nogen, der opdager mig. Jeg tror, jeg ikke blev mere. Jamen dog. Det er lige meget, man siger. Jeg sparker den helt ude. Nej. Nu skal jeg redde ham. Lækkert vand. Og det hælder også lidt her, så er det mere bedre. En anden gang, så tager jeg det der vand. Jeg kan slet ikke det der. Jeg må heller væk. Som om jeg er beskild. Men det er ikke så tit, man ser sådan en. Jeg er glad, fordi jeg er sådan en, man ikke ser så tit. Så ej, det vand der. Det gør så jeg lidt beskidt. Nu går jeg bare lige ned i det. Jeg hører nu. Farvel. Tak fordi I... Det var lige godt. Wow, der er et vandfald. Hvad, det stopper? Det var ellers meget smukt. Bare hvis der kommer mere vand. Hvad? Der kommer lidt vand. Nej, det gør jeg ikke så meget. Det regner meget. Jeg tror ikke, vi kan være her lige bare. Jeg kan gøre hele verden. Men verden? Nej. Nej, det må jeg hellere sige til de andre. Hvad er der sket? Alt for stort. Jeg håber ikke, det hjælper os. Nej, jeg tør. Nej. Det blev for stort. Og jeg er lige... Yes, vi fandt en kænguru. Jeg har ikke set den før. Jamen, lidt så skal jeg. Nu skal jeg dykke efter den. Hvad? Hvorfor er den væk? What? Er den... Oh my god. Hvor er den? Jeg fandt den ikke. Hvad er det? Der kommer bobler op. Så I lige det? Nej, det gider jeg da ikke at hjælpe. Den er alt for mærkelig.
Her. Hvad er det? Nej, husk lov. Der kommer lige noget bedre der. What? Jamen dog. Er du okay? Jeg ved godt, at vi ikke er vant til at se dig. Du har noget på dit øre. Åh, det skal nok blive skæld. Det er fordi, at... Jeg lover ikke at sige det til nogen. Vi kan være venner. Der er ikke så mange, der ser mig. Men det er jeg også glad for, at der er ikke nogen, der gider. Og det... Jeg lover, at jeg gør noget. Vi kan samarbejde med det her. At jeg hjælper med at fylde vand også. Stol på mig. Fordi hvis du ikke stoler, så har du ikke nogen, hvor du kan hjælpe. Altså, så der har du ikke nogen, der hjælper dig. Hvis nu du er syg en eller anden dag. Du har ret. Jeg stoler på dig. Du reddede mit liv, så... Okay. Men lige nu, så er der... Lige nu, så vil jeg bare lige... Jeg vil slet for flotte. Ja. Det var bare et lille bad, jeg tog. Jeg er bare ikke sådan... Ja, yeah. Det er bare fordi, jeg vil ikke have, at du er herinde, imens jeg er i bad. Det skal jeg nok lade være med at gøre, så... Det kan du bare godt gøre. Kom med mig. Jeg har et ordentligt bad. Okay. Er det det der? Wow! Nå, men vi ses. Hej. Så skal jeg bare lige... er det der, hvor man tænder? Jeg skal bare lige... Jeg håber, det er der bedre ordentligt. Nu kommer det. Dejligt varmt. Det er varmt. Så mangler jeg bare at trække det ud. Hvordan gør man det? Find jeg lige knappen. Gødt, sådan. Så skal jeg bare lige finde. Jeg kan se dig, det er varmt. Nu går jeg lige ordentligt ned i det rigtige. Nu prøver jeg bare lige. Så var jeg endelig færdig. Gik det godt? Jeg er da helt sæbet og sådan noget. Og det gik godt. Men også flottet. Ja, jeg er nødt til at blive vasket. Det kan jeg godt se. Hvor er det, man vasker sig? Bare kom med mig. Jeg skal nok lade være. Okay, jeg ved godt, hvor det er. Det ser det i hvert fald ud til her. Det er i hvert fald godt. Så er det i hvert fald der. Hvor må det væske sig helt vildt. Men jeg håber i hvert fald, at den kom. Det er i hvert fald lang tid siden, jeg vasker mig. Wow, hvad er flot. Ved du hvad, det bliver jeg så glad for. Hvornår kommer du? Tak.
Vi vil altid være venner. Tusind tak, fordi I har set med i denne video, og håber, I synes, den var sjov. Husk at like og subscribe, så bliver jeg mega glad. Hej hej!